Jamen, hvis vi tæller dem alle sammen op i dag, så er vi oppe på 8 ud af de 15 markspillere, der bliver brugt. Ikke? Så, det er et voldsomt stort tal, og det er rigtig flot. Det vidner også lidt om det talentarbejde, vi laver, at vi tør at bringe dem. Ikke? Så ved jeg også godt, et par stykker af dem har været ude omkring og prøvet noget af, og så kommet hjem. Men det giver den der kultur, man ved, hvad vi står for her i Randers, og det kan godt lade sig gøre at komme ind på førsteholdet her og gøre en god forskel. Rasmus Bertelsen, først og fremmest tillykke med det ene point her. Kan du prøve at tage os igennem de sidste minutter inde på banen i dag? Jamen, det er jo desværre noget, man tit er ude for i fodbold, at man mangler et mål til sidst, og man er nødt til at satse lidt. Og i dag må man også sige, at vi havde nogle gode kort for bænken og smide de to store, stærke angriber ind, og så bringe nogle bolde lidt op. Og så er det bare en stor forløsning, at den ryger i kassen til sidst. Og hvad med kampen generelt? Det virker som om, at I er lidt på hælene i første halvleg bagud med 2 ved pausen, og så kommer bedre tilbage efter pausen og spiller en god anden halvleg. Hvad er det for en kamp, I spiller på banen? Jamen, resultatmæssigt er vi på hælene i hvert fald. Vi gør egentlig mange af de ting, vi gerne vil i første halvleg, men det er klart at lukke 3 mål ind og være bagud med 2 ved pausen. Så er det sjældent, man får point på den måde, og det var selvfølgelig en fed moral, vi viste i anden halvleg. Vi vidste også godt, der var en vej tilbage i kampen, fordi vi har før i den her sæson kunne lave nogle comebacks. Så der var også en eller anden tro på det, og den lykkedes så igen i dag. Og i pausen, der skifter du sammen med din trænerkollega Thomas Thomasberg, Philip Bundgaard, ind på banen, som lige har forlænget sin kontrakt. Hvad betyder det for klubben at se ham på banen, og at han har forlænget sin kontrakt med Randers FC? Jamen, det har Søren jo også været ude at sige i dag. Det er bare rigtig godt, at vi kan holde på vores største talent, ikke? At han får noget spilletid og kan bidrage på banen. Og jeg synes nu ikke, det behøver at handle om ham det hele. Jeg synes også, en klysner, der kommer ind, det er jo ikke det hele, der lykkes for dem, men de skaber noget offensivt. Hvad kan man sige? De har noget initiativ og skaber nogle chancer tæt på feltet osv. Så er de også med til at arbejde knaldhårdt for at få fat i bolden, for det er også svært, når man spiller hernede. Så synes jeg også en lille klap på skulderen til Oliver Jensen, der kommer ind i dag. Han har været et stykke for holdet, men har trænet okay og bragt sig selv tættere på, og vi ved, at han er god på kunstgræsser. Kommer ind og være med i vores comeback i dag, det er også fedt at se. Ja, du nævner nogle navne her, og der er jo flere spil Kallesø, Simon Graves i startopstillingen, også de her homegrown player. Hvad betyder det for et hold som Randers FC at have dem på holdet? Jamen, hvis vi tæller dem alle sammen op i dag, så er vi oppe på 8 ud af de 15 markspillere, der bliver brugt. Ikke? Så det er et voldsomt stort tal, og det er rigtig flot. Det vidner også lidt om det talentarbejde, vi laver, at vi tør at bringe dem. Ikke? Så ved jeg også godt, et par stykker af dem har været ude omkring og prøvet noget af, og så kommet hjem. Men det giver den der kultur, man ved, hvad vi står for her i Randers, og det kan godt lade sig gøre at komme ind på førsteholdet her og gøre en god forskel.